Hej Gitte, er det ikke bare spændende, hvem der vinder i dag? Jo, Karl, det er det. Brian, din nye bil er bare så sej, det er du også. Det der busmand smager godt. Okay, er I klar, drenge? 1, 2, 3, go! Hvad, kan du følge med, Lars, langsom? Pis, jeg er ikke mere benzin. Stille og rolig, Lars. Ja, det var bare ren held. Lars langsom, jeg elsker folk, der ikke udleder særlig meget CO2. Skal vi være kærester?